Vi skal være ærlige og sige, at lige nu er det jo svært at finde købere til ejerlejligheder. Altså det har været et meget svært marked. Og jeg tror, at det er rigtigt, at som Gellerup er nu, hvor mange oplever det som et utrygt boligområde, der står det ikke allerhøjst på alle aarhusianernes prioriteringsliste. Men når vi får skabt et attraktivt område med arbejdspladser og uddannelsespladser, spændende grønne områder, så tror jeg på, at det kan blive attraktivt også at flytte til Gellerup. Og det viser de erfaringer, vi har gjort allerede med tiltag derude. Altså når man laver nogle attraktive tiltag, som for eksempel sommercamps for børn, så kommer familier fra hele Aarhus derud og vil gerne bruge området. Så jeg tror bestemt, at området har potentiale.